Velkommen til TV12 News. Der cirkulerer rygter om misbrug af magt og få voldsomme tilfælde af sadisme og inkompetence. Flere elever er omkommet som følge af gymnasiets hårde styreform på Morsø Gymnasium. Og vi stiller nu om til vores rapporterteam, Laura Christensen og Lasse Søndergaard. Laura og Lasse. Vi står her foran Morsø Gymnasium. Morsø Gymnasium, mand. Ja, der er masser af mysterier omkring, hvad der foregår herinde, mand. Ja, hvad foregår der egentlig på lærerværelset? Hvad foregår der? Hvordan er lærerne? Hvad er deres tanker omkring alt muligt? Alt muligt. Det skal vi finde ud af nu. Vi har lavet en lille undersøgelse, så følg med her. Følg med her. Det er fucked up der, mand. Så bare følg med. Så vi kan allerede mærke stemningen, den er sådan lidt, creepy. Bare følg med. Men hun blev ikke dårlig. Her står vi i forgang. Allerede skole der, hvor man lærerne der, de er fuldstændig. Wow, det er sygt. Så der, det er slet ikke. De prøver på at skjule alting og sådan noget, men wow, shit. Det er skjult. Der må ikke filmes herinde. Alting er hemmeligt. Hoveder, fjes, navn, serienummer. Det hele må ikke kendes af nogen. De prøver at holde skjult. Følg med. Faktisk, det er faktisk mere hemmeligt end regeringsmateriale. Det er top hemmeligt. Men følg med og tjek, hvad der sker. Og så siger vi lige tak herfra nu. Selv på lærerværelset er der strid. Hadet flyver igennem luften lige fra man møder tidligere om morgenen, til man mange timer efter nedbrudt skal på turen hjemad. Det er både som verbale kommentarer og direkte fysiske overgreb, der sker for lærerne. Merete Krarup, engelsklærer på Morsø Gymnasium, havde følgende at sige omkring hendes oplevelse om, hvordan det er at være lærer på Morsø Gymnasium. Merete Krarup, hvad er dit syn på den strid, der hærger lærerværelset? Mit syn. Jeg er meget ked af, at den eksisterer. Og jeg ved, at den har eksisteret i meget lang tid og har været årsag til ufattelig store lidelser. Og jeg er også bange for, at det kan vare meget længe, før der kan komme styr på det. Det er jeg også ked af. Godt. Hvordan tror du, eleverne på Morsø Gymnasium må have det? Europæer kan sige, at de må jo have det forfærdeligt grundlæggende eller hele tiden. Godt. Hvad har du hørt, før du kom op på skolen, om rektoren og hans styremåde? Ja, nu kender jeg jo ikke manden ret meget, vel? jeg havde jo fået besked fra de danske medier, fra udenlandske medier, så jeg kunne jo ikke andet end tro, at det var en ganske forfærdelig fyr. Godt, jeg tror faktisk, det var det. Eleverne blev i løbet af skoleåret tvunget af lærerne til at renovere kælderen. Dette har resulteret i adskillige omkomne af blandt andet asbestforgiftning og AIDS. Blandt de omkomne var Rolf. En glad og munter dreng, der elskede sin skole, men hans liv endte brat for skolens hænder. Hvordan ser dine kollegaer på opdragelsen af elever? De ser det på det, som jeg ser på græs. De skal slå sig også nede. Ja, tak. Jamen hvad er der? Hader I eleverne? Ja. Okay. Hvilken idræt dyrker de mandlige lærere, når de er trætte af at slå på eleverne? Aerobic. Helt klart aerobic. Helt klart aerobic. Okay. Tak, det var det. Jo. Jeg er bange for kamera. Anne, seriøst, kom lige her. Anne. Er det fordi, du følte diskrimineret af lærerne? Ja. Goddag, Søren. Goddag. Jeg vil gerne spørge dig nogle spørgsmål. Ja. Bare svare dem så ærligt som muligt. Hvordan føler du bliver behandlet her på skolen? Jeg føler, det er forfærdeligt. Lærerne er utrolig inkompetente og sadistiske, og det er noget værd pis, synes jeg. Føler du dig moralsk svigtet af lærerne? Ja, der er ikke meget støtte i lærerne, det er der ikke. De er decideret onde, ikke også? Jo, det er forfærdeligt. Det er skam, at har 2 år tilbage.
Her ses blot en af de elever, der grædende må forlade lærerværelset, efter de har været nede og fået prøvet. Jeg håber, I har set nok det her forfærdelige eksempel på, hvordan en skole kan fungere. Der skal eddermame følges op på det her. Jeg håber, regeringen og Anders Fogh, de ser det her og gør noget ved det. Nu. Og nu til sportsnyhederne. Er Anders Boris fra 3. Y blevet tyk? Anders Boris havde dette at sige. Nej. Denne optagelse viser tydeligt en bom, Anders Boris. Ej, Boris på lige Det var, hvad vi havde at rapportere om i dag. Så en Kim Skov er sød og generet. Okay, chief.